efter 2-3 tre uger, jeg fandt ud af, at der er sådan nogle unger, som bruger stoffer, eller sådan hash, eller andre stoffer. Så jeg bliver ligesom lidt nervøs og siger, hvad skal jeg gøre? Så det er, det er det, sted, som vi skal, eller voksne skal hjælpe os. Men der er også nogle andre unger, som der er over 18, men der bruger stoffer. Så det er lidt svært, som man skal holde sig væk fra alle det, der forkerte venner. Ellers man kommer ind i det der soffermisbrug eller andre forkerte ting. Man er bange, hvis man kommer ind i soffermisbrug eller andre forkerte ting. Så jeg bare tænker, jeg kommer ikke jeg kommer her for at, for at få et godt liv. Jeg kommer ikke her for at blive et soffermisbrug eller et forkert personligt samfund. Pædagoger, det hjælper os rigtig meget, men ikke ligesom Lyser eller en dansk familie. Jeg bare at føler at Lyser ligesom min mor, og, eller en familie, som der er her. Og hun har altid fortalt mig om, hvordan man, kan, man, får et godt liv i Danmark. Det er bare det der arbejde, det er bare at sige, okay. Jeg arbejder her, jeg skal hjælpe unger, men det er ikke ligesom det, ser det der, det er, du skal tage det der, du skal tage det der, eller du skal gøre sådan noget, du skal ikke gøre sådan noget. Det gør det ikke, men det hjælper os med forskellige ting, men ikke ligesom det, det viser os vejen, hvordan er vejen i Danmark. Jeg gik bare rundt og lever ikke, så meget. Men efter jeg kom i dansk plejefamilie og kostskolen, så jeg tænkte, okay, jeg blev ikke født for at hygge eller sådan andre ting. Hver livet handler om, at man skal blive husker. Man skal gøre noget til at blive husker i denne her verden. Så jeg fik mit mål i mit liv som, hvad skal jeg gøre i mit liv?